Jeg vil gerne forklare lidt om andengradsligninger, og jeg hedder Emil Roland. Og jeg vil starte med at vise, hvordan man regner ud. Og det kan man se sådan her ud. En andengradsligning ax i anden plus bf plus c er lige med 0. Og der skal a, b og c være reelle tal. Og a må ikke være 0. Så fik jeg lige det på plads. Og hvis man skal regne dem ud, så skal man starte med at finde noget, der hedder diskriminanten. Det betegner jeg d. Og det gør man ved at sige b i anden minus 4 ac. Så får man diskriminanten. Og hvis diskriminanten er større end 0, så får du to løsninger, og de hedder x lige med minus b minus eller plus kvadratroden af diskriminanten divideret med 2a. Og hvis d er lige med 0, får vi en løsning, og den hedder x er lige med minus b divideret med 2a. Og hvis d er mindre end 0, så er der ikke nogen løsning, og det betegner jeg med ingen løsning. Og det vil jeg gerne vise jer beviset fra. Og det gør jeg ved at skrive andengradsligningen op. Og så skal man gange med 4a, fordi det viser sig at være en god idé. Og det skal man gøre på begge sider af lighedstegnet, så den kommer til at hedde 4a anden x anden plus 4a bx plus 4a c er lige med 0 herover, fordi hvis du ganger 0 med 4a, får du 0. Og så vil vi godt have fjernet 4ac, og det vil gøre vi ved at minus med 4ac på begge sider af lighedstegnet. Så det kommer til at hedde 4a i anden x i anden plus 4a bx plus 4ac fjerne er lige med minus 4ac, fordi der er minus med 4ac. Og så vil jeg godt fortsætte. Og så var der grundlæggende op. A i anden x i anden plus 4a bx er lige med minus 4ac. Og så kan vi se heroppe, at hvis vi har vores diskriminantformel frem, som jeg sagde før, så skal vi plus med b i anden på begge sider. Så den kommer til at hedde plus b i anden herovre, og plus b i anden her. Så vi får vores diskriminantformel til at stå her. Og så kan vi så allerede skrive den her op. Så vil diskriminantformel bare være betegnet med i. Og hvis vi kigger her, kan vi se, at vi har vores første kvadratsætning. Så den kan vi omskrive til 2ax plus b i anden er lige med 0. Og de her 4abx kan vi bare fjerne, fordi det er vores anden kvadratsætning, og de var med til at vise, at det dobbelte produkt af 2a og b er 4abx. 2ax, sorry. Så dem kan vi fjerne. Og nu kan vi allerede se, at vores første påstand herovre, nede i bunden, vores sidste påstand, at hvis d er mindre end 0, så er der ikke nogen løsning. Det kan vi bevise, fordi at her er der 0, og hvis du skal have noget i anden, så vil det aldrig give et negativt tal. Så vil det altid skulle blive et positivt tal. Så den kan vi bekræfte. Og så vil vi bekræfte nummer 2 med det samme også. Så hedder d er lige med 0, så skal vi bruge den her form. Og det gør vi ved, at vi siger kvadratroden på begge sider, og der kan vi skifte
vores D ud med 0, fordi D er lige med 0. Og hvis vi tager kvadraten herover, så kommer den til at få 2ax plus b. Den er lige med. Og hvis vi tager kvadraten med 0, over vi 0, så kommer bare til at stå 0. Ja. Og så skal vi så have b herover. Vi siger 2ax plus ingenting. Er lige med minus b. Og så skal vi have 2a over til sidst. Den kommer til at hedde x er lige med minus b divideret 2a. Og så får vi bekræftet vores form. Og til at bekræfte den sidste, skal vi gå tilbage til vores step, der hed 2a x plus 2a x plus b, det hele anden er lige med og så skal vi tage vores så skal vi tage kvadraten på begge sider. Og det gør vi ved at sige 2a x, b bliver det herovre, og herovre bliver det bare kvadratrod 10. Og så vil vi godt have b herovre, det gør vi ved at sige 2a x plus b minus b er lige med minus b plus eller minus kvadratroden af d. Og det bliver plus eller minus kvadratroden af d, fordi at ligesom hvis vi har eksempel en angrebsligning, der hedder x i anden er lige med 9, der kan vi så se, at der er to resultater, der er både minus 3 og 3. Og det er et bevis på, at der altid vil være to resultater i anden. Og det får vi sådan der. Og så til allersidst vil vi godt dividere med 2a, så den kommer til at begge sider. Kommer til at hedde x er lige med minus b plus eller minus fra d divideret med 2a. Og sådan fik vi bevist vores sidste